stykke peber. Jeg har lige saltet den, mens den. Nu har vi saltet det på den ene tvil. Og så kan I huske, hvad jeg godt i går? Jeg flippede det. No, sorry. I meant something else. How old is your daughter? She'd be 27. Why? I'm 27. I don't understand. That little girl. Hvordan går det med madlavning? Ej, et flot fad, du har lavet der, skat. Vil du både smage en uden det med stegt? Nej, jeg tror, jeg venter til, de er blevet stegt. Du har kommet salt og peber på, eller hvad? Ja. Vil du have lidt salt eller peber på det? Nej, ellers tak. Det kører fint. Er det det der darmand, du ser? Ja. Ja. Jeg filmer stadigvæk bare lige, så du vil det. Nej, du må godt tale. Du må godt. Ja. Jeg skal bare gøre det her, du var sikker. Ja, det er også rart at vide. Jeg tror faktisk, du havde sagt, hvor meget min hukommelse. Nu prøver vi at tage peber. Peber i bunden. Salt. Det var bare en squash. Salt. Jeg vidste ikke engang, der kunne komme salt ud, men det kan da godt se, det kommer derud, selvom du bare står og ryster dem. Det havde jeg bare lige lyst til, på grund af, ellers så ville dem alt for saltet. Ja, det går. Og vi har selv købt dem. Okay. Nu har vi lavet den her. Nu tror jeg faktisk, vi skal begynde. Du skal begynde at tænde til panden. Og det, vi plejer at stege frugterne, og så... Mamma, kan du hjælpe mig med lige at tænde det der? Jeg kan da godt forsøge. Jeg filmer bare, hvis det er okay. Jamen, det går nok lige. Det skal du ikke have en pande, tror du? Jo, det, jeg skal bruge pasta. Nå ja, så skal du have sådan en. Pasta. Ingefærshot, er det mor, der har taget det til morgen? Det tror jeg. Så skal vi lige bruge noget. Ja, mig hun prøvede det på et tidspunkt. Nu troede jeg frøsen.